til jer, fordi I skal absolut gå ked af at drikke kaffe og sodavand hele dagen og spise pølser. Så herinde i færskvareterminalen, det løb fandme godt. Det er altså varmt. Der er noget tømmer, der skal fragtes over til vores nye Durup Tømmerhandel, som ligger derovre. Den er ikke åbent den i ene endnu. Så har vi lidt pallegods. Skal op til fragtcentralen. Og der må være nogen med noget gaffel, der elsker at købe noget gaffel. Altså, det kan kun være en. Så har vi den yderste kant her. Der skal vi have gravet den sådan lige 5 cm under niveau. Alt det sand og jord, der graver der, det skal vi hænge på vores havnekaj. Det er ikke en mand, der er kaj, det er selve jorden, der er kaj. Havnekaj. Og så har vi noget stabilgrus inde i vores færskvarelager. Det skal vi have op i bunden af jordtippen, når vi skal bruge det til vejen derinde. Der må jeg lige spørge, hvem der kan tage, når I nu kommer med. Og alt, hvad der ellers bliver gravet af og gravet op, ind til havnekajen, der skal bruges, det er altid opfyldt på en havnekaj, så derfor skal det der ikke. Når nu vi får lavet vejen op til tunnelen, det går jeg nok her kvart i 10, halv 11, så må vi gerne begynde at grave den ud. Og så yderrabatten på den side herovre, den skal fyldes op med det grønne sand her. Det ligger inde bagved, derovre. Og de to hjørner her skal vi have fyldt op med grønt sand. Når jeg har gravet af deroppe, så skal vi have skærmer. De ligger her. Vi fik dem stå inde i færskvareterminalen der. Det skal vi have skærmer i der. Og når I er færdige med det, det er I nok til middag, så er der pølser til middag, ikke? Halv et. Ja. Ungefær halv et er der pølser. Og så er der noget med, at gennem fik også lidt til aften. Ved 15 eller sådan, og der bliver det lige lidt igen til dem, som har knoklet som fedt hele dagen. Man skal køre langt hjem, så kan vi lige få lidt i maven og køre på. Hvis nu I går hen og har spørgsmål i løbet af dagen, så har Henrik lige sådan et par halsbånd, kan lige hænge om halsen på Mikvik og på Nissen, på Cento og sig selv. Nej, kan jeg alligevel ikke huske, hvem jeg er, og jeg kan aldrig huske, hvad det var, jeg sagde om 10 minutter. Så spørg lige dem, hvis I er i tvivl om noget. Der er toilet ind ad den dør, eller også lige rundt om hjørnet i døren. Der er en helt ny toilet, der vi sætter op i går. Og der er endda kommet vand til, så den virker. Det er sige for. Og for de mænd, der gider gå derind, de kan så gå over bag ved hegn lidt. Og så lige om 2 minutter. Hej Ditte. Velkommen til. Om 2 minutter så går vi lige over og officielt åbner vores nye KFK Clausen Foder og Korncentral derovre. Med at TV, og så kører vi ned og se efter det vil løbe hjem. Og samtidig vil jeg gerne sige mange tak til Robert og til Østermark og hvem der har været med til at hjælpe med det. Jeg synes, det er rigtig godt. Hvem siger du? Jeppe. Jeppe også. Tak for Jeppe. Du er fandme godt, du bliver født i gang, så det er der. Det er dig, der holder til morgenmånden i gang. Men ellers vil jeg gerne ønske jer en hyggelig dag her på banen. Hvad? Ja, jeg er der ikke har tilmeldt jer nu. I må selvfølgelig gerne komme over lige og blive tjekket af over på listen over ved Cento eller ved Nissen eller ved Annette, som sidder inde i en lille bur. De får lavet sådan, at de kan lukke ind til en, så nogen kommer ud til nær. Jeg kan heller ikke lide dig, altså. Det er jo noget af den anden Annette, jeg snakker om. Okay. Men ellers synes jeg, at vi skulle lige gå over og se, hvordan det foregår over ved foderstof, alle sammen hylder derovre. Og god fornøjelse resten af dagen. Det behøver du at filme med kanolje. Det er så Guds hånd, så. Igen. Det var så rigtig godt, det vi lavede der.
Der Guds hånd i hjælpen lidt. Det er da vist ikke en udvendt EU-fald, den der, for den vil jeg da knække nu. Nu er der væk, Kenneth. Nu står du derovre og spiller smart, du kan komme herhen. Du kan komme herhen, så kan du spille. Til EU-fald, den vil knække sådan noget. Det er næsten lige så. over den ene side, ikke også, Jens? Ja, herovre. Ja? Ja. Og stadigvæk er passage.
Det er en god video.